Vi skal gøre Aarhus grønnere, pænere og samtidig udfordre idéerne bag urban farming og dyrkning af mad i byerne. Det er idéerne bag ildsjæleprojektet Adopt a Box. Det grønne initiativ har til hensigt at forsyne byen med spiselige planter og sociale fællesskaber ved at lade butikker og restauranter adoptere en plantekasse, der kan stå uden for deres dør. Indtil videre har projektet kun kørt i et kvarter i Aarhus, Latinerkvarteret, men efterspørgselen på plantekasserne har været så stor, at ildsjælene har brug for større og bedre faciliteter. Tidligere har de bygget og forspiret kasserne i deres private boliger. Nu skal et nyt drivhus bidrage til, at flere dele af Aarhus kan nyde godt af det frivillige arbejde. Realdania støtter projektet med 50.000 kroner, så ildsjælene i Adopt a Box får bedre rammer til at bygge og forspire kasserne. Det betyder, at konceptet kan bredes ud til flere dele af byen, med det resultat, at Aarhus bliver lidt grønnere.